Velkommen til The Weekly Startup Talk. I dag er jeg nede på Startup Works for at tale med Mathilde. Og Mathilde, du er jo studerende her på Aalborg Universitet, og du er også en del af en startup virksomhed. Prøv lige at fortælle mig, hvad du læser først og fremmest, og så hvorfor og hvordan du blev en del af den her startup virksomhed. Jamen, jeg læser kommunikation og digitale medier på Aalborg Universitet, hernede på Create, på 4. semester. Og jeg arbejder som social medieansvarlig på min forening. Og det kom jeg til ved, at jeg faktisk mødte dig, fordi jeg var ude til et netværksarrangement, hvor vi ligesom snakkede sammen efterfølgende. Og så kontaktede du mig, og så synes jeg, at det her job det var rigtig, rigtig interessant. Ja. Hvad giver det dig at være en del af, først og fremmest en virksomhed, men måske i særdeleshed en startup virksomhed ved siden af din studier? Jamen, det at have et studiejob, det giver mig en masse ting, fordi jeg ligesom lærer en masse teoretisk på min studie i forhold til kommunikation og digitale medier, og i og med at jeg så har et studiejob, så får jeg ligesom lov til at prøve de her teorier af i praksis, og jeg synes, det er rigtig godt, at man ligesom også får noget for hånden, fordi det er sådan, jeg synes, jeg lærer bedst. Ja. Hvis du sådan skal prøve at sætte lidt ord på, hvordan det så er at være i en virksomhed, som jo egentlig ikke rigtig er en virksomhed endnu måske, eller som er i hvert fald i den spæde start, hvordan er det at være med? Jeg synes, det er rigtig fedt, fordi det er sådan et innovativt miljø, fordi der ikke er så langt fra det, hvis man har en god idé, så er der ikke så langt til, at den ligesom kan komme ud. Det er et meget kreativt miljø, og folk er meget åbne over for nye tiltag, og det synes jeg er rigtig, rigtig fedt at være en del af. Drømmer du selv om at blive iværksætter eller starte? Ja. Hvad har du af tanker omkring det? Jamen, jeg har længe gået og tænkt over, fordi nu arbejder jeg jo inden for kommunikation og digitale medier, og jeg har længe haft en passion for video og videoredigering. Så jeg har længe overvejet at starte min egen virksomhed op i forhold til det her med at tage ud og filme og lave videoer for folk eller for virksomheder. Men jeg er ikke lige helt kommet dertil nu, hvor jeg sådan tænker, nu gør jeg det, men jeg tænker at være en del af sådan et miljø her, det kan jo gøre, at man ligesom får mod på at tage det sidste skridt. Ja, og få prøvet sig af i nogle sammenhæng, der kan give dig en erfaring. Jamen, det er fedt at høre. Hvis du sådan skal se ud i fremtiden, og hvis du sådan skal prøve at opsummere, hvad er det, du selv kunne forestille dig, at du så står tilbage med om nogle år? Hvad er det så det her, det kunne give dig at være en del af en virksomhed som den her? Jamen, først og fremmest netværk, tænker jeg, er rigtig, rigtig vigtigt. Fordi det ligesom er de mennesker, som jeg måske på et senere tidspunkt også kommer til at få brug for. Men også bare det her med, at nu arbejder jeg sammen med nogen, der ligesom har en eller anden form for viden, og er professionelle, så de kan lære mig nogle ting, som jeg ligesom kan bruge videre i livet. Og jeg er da helt sikker på, at jeg vil kunne se tilbage på det her nogle år, og så sige, at det ville jeg ikke kunne, hvis ikke jeg havde været her. Nej, okay. Nu mødte vi jo dig rigtig nok til et netværksarrangement, og det kunne være en gylden mulighed for også at komme i kontakt med andre startup virksomheder. Hvis du skulle give et råd til nogle andre, som har en idé om, at de gerne vil prøve sig selv af i et værkstedmiljø, eller i det hele taget bare er nysgerrige på at prøve sig af i praksis, hvad skulle de gøre for at komme i gang? Jeg synes, det helt store ting er, at hvis du har muligheden for det, så skal du udnytte alle de sociale arrangementer, som der er på universitetet, eller hvor du nu end går. For det er virkelig der, du får muligheden for sådan at få et kendskab til nogle ting, som du måske ikke lærer i dine forelæsninger, og så møde nogle mennesker, som du, som jeg sagde, kan netværke med. Så det er i hvert fald mit bedste råd, tror jeg. Gør brug af de muligheder, du har som studerende. Super. Hvis du også går med en idé i maven, eller bare gerne vil være en del af en startup virksomhed og prøve dig selv af i en praksis, så skal du altid bare kontakte SEA, og du kan kommentere hernede i kommentarsporet, så vil vi rigtig gerne i dialog med dig, for der er brug for alle mulige kompetencer i de startup teams, som vi repræsenterer. Det var den her gang for The Weekly Startup Talk. Vi ses om en uge.